Papirkurv. Min hjælpsomme ven og fugleunge på en søndag. Med gabende mund og bund i eksotisk flet. Du er min tekst. Historiens skraldespand. Fortællingens transitplatform. Nummer 1. På vej mod container og losseplads. Du er et trofast nærvær. En æler og samler af overflod. Der selv flyder over en gang imellem. Altid hjemme. Altid parat. Åben og lukket. Beholder du for en rummelig tid. Sporen af noget, der finder et andet sted. Jeg kommer nok til at græde lidt. Den dag dine vinger kan bære. Og du flyver bunende fra reden. Husker du vores seminar fredag aften om Mormons bog og Grønbæk? Skulpturerne er tomme dåser og hunden, der sprang efter kapsler. Og vinden og regnen og fuglene, der pipper. Vi sigtede vist ikke efter et langt liv. Bare dagene på Syretjan med den sibirske jernbane til bageren på hjørnet. Sneens virvelende mandala og flyvende fremmede ukendte ting i slalom mellem kirketårnene. Nu er kornet visnet i altankassen. Vi sidder et folk af ingeniører med øjne som store monitorer i vand til halsen, i Guds rådne tænder, med futteraler om skoene og fingrene i plastikhandsker. Vi venter på, at alarmen skal hyle over de krøllede rester af den store hvide drøm i en kuppel af bly. Vi kan ikke kontrollere kræfter af den styrke. Det kan kun forsyne, skæbnen og tilfælde. Det er en anden scene. Noder springer frem i huden. Lægerne rykker annoncer ind på tænderne. Vinden løber vild, og det er meget, meget sent.